Hej og velkommen tilbage til 44 kvadrat med Liverpool episode 11 må det være vi er kommet til. I dag skal vi kigge på nogle af de transfers I er kommet med i kommentarfeltet, og nogle af jer selv har tænkt lidt over. Så lad os slå op ind og gøre det. Det var så ikke meningen at starte op nede i bunden. Men igen, vi har Isco på listen i hvert fald. Det var en jeg selv er kommet op med. Kunne være en erstatning for Christian Eriksen, så den ikke rigtig startede med at gro så meget mere. Det er bare mig. Tobi Alfield er selvfølgelig en spiller vi bøger med på listen, da han er en forspiller, der er værd at kigge efter. Højer Martinez var en skrev om tager først at kigge på, og da vi har brug for en ny center defensiv midtbanespiller, så er han jo et udmærket bud på det, vil jeg mene. Og så har vi nu Sarin, som er kommet tilbage fra lån fra Dortmund af. Cesc Fabregas fra Barcelona af. Og jeg skrev, at vi skulle kigge på Julian Draxler. En rigtig god venstre midtbanespiller, låne potentiale også. Så er selvfølgelig Neymar. Vi arbejder lidt på. Så har vi Angel Di Maria fra Madrid af. Vi har også tænkt mig på at kigge lidt på, i stedet for måske i stedet for Isla. Da han ikke rigtig har gjort noget, så er nogen også skrevet om Bale. På en af bare Bale, hun kun kan finde ud af at spille på højre midt. Så han er ikke et rigtig potentielt target for mig. Og skulle bruge for en klub. Så har vi Alexis Sanchez. Måske i stedet for Isla. Hvem ved? Og så er en, der skrev hun Curao, hvis du tager det korrekt. Fra Colombia, også en rigtig lovende spiller. Og så her er indgriben, jeg har snart omkring Falcao fra Colombia. Jeg synes, han er undervurderet i FIFA. Der er ikke så mange folk, der bruger ham. Bruger ham, undskyld, sådan skulle det siges. Og det er lidt uforståeligt, synes jeg, at han er en fantastisk spiller. Hans afslutning er 93, hans hovedstød præcision er på 95, det er jo, det siger jeg sig selv. Så har han et fantastisk skud også, der, hvis den kommer ned til ham, og det ikke er til det gode ben. Men lad os fortsætte videre, så er det Aguero. Vi har også haft en sang ring. Steven Jurcic, og så også følge Mario Balotelli. Det er simpelthen de spillere, jeg vil prøve at kigge på, når der er transfervinduet åbner. Her inden for næste episode. Der er selvfølgelig lige en scout-rapport her. Med vores unge spillere. Han er klar til at blive købt nu. Perfekt. Jamen, lad os selvbyde ham en kontrakt. Lad os se. Vi giver ham bare en 5-årig kontrakt. Og så gør vi sådan, at se, hvad hans statistik er på, når han lige siger ja til kontrakten. Kom så. Se. Kontrakt tilbud sagt ja til. Min computer vil gerne lege lidt med, men nu kan se. Lad os gå ind og se, om vi ikke kan finde Fabio inde på holdet. Lad os lige gøre det på en korrekt måde her. Squad reports. Og så skal jeg lov til at finde ham. Fabio. Der var han. 68. Lad os se hans sats. Ikke den hurtigste spiller. Hans reaktion er ret god. Hans angrebsposition er også ret god. Lad os prøve at se hans stats. Han har ikke nogen trades eller nogen specielle ting. Medium. 3 star i weak foot og 3 star i skill moves. Det er ikke det bedste. Det var ikke sådan, at skulle gøre. Han er som fint nok, men det er ikke en spiller, vi kommer til at bruge. Som sagt, han var sådan set en fejl, jeg kommer til at sige ja til en. Til de der youth scout, der fik til sådan en ven, så ja. Jeg også tænkt på en anden måde, eller på en anden ting, der er at gå ind. Det var så forkert, det der. For at have den der player roles. Der går ind og tage Suarez af som kaptajn og putte Karen, da det er manden jeg stoler på nede i forsvaret. Så hvorfor ikke give ham kaptajnposten? Og lad os se. Skal vi spille kampen imod QPR? Vi simulerer den. Vi prøver at simulere den. Det er det risikabelt imod QPR. Men lad os se om vi kan have Murphy på mål. Så er det ellers Austin. Så der er masser af ikke vildt gode spillere, kan til der til Raptor, hvis selvfølgelig han er en sindssygt god spiller, så man går ind og skoer efter 9 minutter. Fantastisk. Gult kort til ham også. Philip Drik blev skiftet ud. Suarez scorer til 2-0. Rødt kort til Yoon Suk Yong. Interessant navn. Se. Får vi flere mål? Det gør vi ikke, nej. Det gør vi jo. Går ind på 2 mål. Fantastisk. 3-0 på en simuleret kamp. Og så har vi en kamp imod Celtic. Den er på hjemmebane, så den simulerer vi også. Se her. Den skal vi lige ind og motivere holdet til.
fordi de har spillet super godt. Min controller kan godt lide at lege lidt med mine. Jeg prøver lige at... Nå, sådan er jeg sgu ind og simulere kampen. Det er samme hold, vi stiller med. Mange simulerede kampe i den episode her, det håber jeg, det er okay med jer. Men vi skal hurtigt op til transfervinduet, så vi kan få nogle af de nye spillere ind. En skade næsten lige efter kampstart til Celtic, så super fedt. Så slipper vi i hvert fald for at skal døje med Commons. Jeg kan søge på os. Suarez skud, og jeg kunne også faktisk komme ind. Indtil videre Bruma på to mål, og Christian Eriksen med 1, så 3-0. Isla kommer ind, og Gündogan går ud. Sådan en fin nok udskiftning, og så Jose Rincres, så Nokolo på 4-0, og så bliver kampen flad af. Hold fast, masser af mål nu. Hvor sidste episode, der manglede vi mål. Lad os se. Omkring min performance, de er selvfølgelig super glad for mig, og vi får selvfølgelig tildelt en masse penge. 11,8 millioner euro til at købe ind for, hvilket gør, at vi har et transferbudget nu på 15,6, og et... den justerer vi lige op, den her. Sådan er det på. 11 millioner har vi arbejdet med. Plus vi selvfølgelig kan give en spiller med. Jeg har sådan noget Traxler ude for nogle dage. Så har vi en kamp mod weekend, vi også vælger simulere. Som sagt, undskyld for at blive simuleret kamp. Mange kampe i den episode lige nu, men hvis vi er op til transfervinduet, det er ikke en så lang episode der. Måske finder vi lidt ud af, at vi spiller en kamp. Lad os se, Suarez skal op til 11 minutter. Kom så. Det var da ikke score. Bøjelsen, direkte rødt kort, kan jeg vide, hvad han har gjort. Det er ikke godt. Nå, Philip Drik scorer igen. Bruma og Gundogan går ud, og Sosu og Isla kommer ind. Så Isla får lidt spilletid af til sidst i sæsonen. Jo, hvad er det? Okay med ham. Montoya scorer. Fantastisk. Gider hvad han der var scoret på. Med 4-0 igen. Holdt det fast. 8 mål på to kamp. Wow. Og vi er jagter Chelsea, men det er da ikke rigtigt. Det tager så mange kamp. Lad os se her. Der er noget. Træls controller lige nu. Jeg skal gå ind her. Og Bøjelsen, du vil lige sætte på bænken. Og så skal vi her. Glenn Johnson, som jeg har været inde at se, forlader klubben efter den sæson her. Eller hans kontrakt udløber, det siger om 8 måneder, mener jeg der. Så stopper han med at spille fodbold for i spillet, simpelthen. Lad os se. Risiko for at tabe to spillere, hvem er det? Det er Jose Rincri og Colotre. Colotre er lidt lige meget. Lad os se, hvor var Hussein Krig, han var der. Ham giver vi en porten, så han er... Nå, vi skal stadig ikke beholde, han er en udmærket forspil af, som backer op til, hvis Bolsen bliver skadet. Eller får et rødt kort. Lad os se, hvor mange kampe vi mangler tilbage i den sæson her. Eller sæson. Indtil transfervinduet åbner. Jeg tror, vi simulerer kampen mod Stoke, og simulerer, eller spiller kampen imod Tottenham. Så der er altså en enkelt kamp, der bliver spillet. Lad os gå ind og simulere. Jeg er simpelthen ikke klog valg, om det er et dumt valg. Kom så. Tre vigtige point med fra Stoke City. Det kan vi godt. Lige med det samme score, Christian Eriksen. Han har begyndt at score virkelig mange mål for mig, synes jeg. Montoya på gul kort. Kom så. Garay med direkte rødt. Der er mange røde kort nu, synes jeg. Philip Drake score. 2-0. Se. Ikke godt med greb med rødt kort op til mod kampen mod op mod Tottenham, som har et virkelig aggressivt angreb. Selvom jeg læste omkring, det var, at Jackson Martinez og Vestlund skadet for noget tid, så ja. Lad os se her. Jeg har selvfølgelig fået en spilband, og så har jeg selvfølgelig fået en spiller tilbage fra bandet, selvfølgelig. Bolsen. Det var ikke godt det der. Skal vi have sat Kolo Torre ind i stedet for. Hvor vi Garay, han var der. Og så Jose Rincri i stedet for. Sådan er. Det burde at se. Er jeg som ikke fedt? Det burde de blive op til kampen i hvert fald. Sådan er. Jeg synes, jeg kommer op mod her. Pressekonference. To spillere her. Lone Crest, hvis som vil gerne ud. Og hvad siger han her? Bosnian 7, that's up for contraction. Og han, det vil sige, at hos en krig er måske vej til at forlade vores klub. Vildt nok. Men jeg skulle ind og spille kampen mod Tottenham på White Hart Lane. Med Asaio Kotto i billedet der, kan vi se. Vi skal ikke spille i sne. Det kommer ikke til at ske. Til gengæld kommer det til at ske, at vi skal spille i clear weather. Jeg skulle ind og spille kampen på White Hart Lane. Undskyld, Anfield. Min fejl.
Jeg ser Suarez, jeg ser forspiller her, og Vertonghen også måske sat der, han er. Suarez tror jeg til dig, at det er en super god redning, der af Hugo Lloris, der er fantastisk redning. Eller ikke vildt godt skudt på mål af Luis Suarez her. Bolden kommer ind her. Se, Philip Drake her, så skal vi have pøret bolden ind, det gør vi også der. Kommer ind til Luis Suarez, også rustet der, og den sætter han sikkert over i det lange hjørne. Luis Suarez. 1-0. 1-2 mål i ligaen indtil videre. Det er min topscore, tror jeg, måske. Det kan godt være, han ikke er det. Det kan være, der er soldater måske på en eller anden mystisk måde har formået at score flere mål. Det skal jeg ikke kunne svare på. Lad os se. Lad os passe på Dembélé. Rigtig godt bolderobing og presspil der. Rigtig god roller ned til Gündogan her. Den skal vi first time, den det gør vi også den der. Og den sætter han sikkert ind. Gündogan holdt der fast. Et sikkert skud af nede der. Gündogan. Når det ikke er det, han er mest berømt for og skal sætte skud ind. Det er mere ja, hold fast der. Den er, det er godt taget ned det der. Og så lige hurtigt lagt til rette til foden. Og så ellers bare over i det modsatte hjørne. Og der er Hugo Lloris fuldstændig forsøges alt for mange mål i den episode her. Det er jo helt vildt. Det gør heller ikke noget, så kan vi få en bedre goal-difference, så der er det, vi kan vinde på ligaen, hvis det skal være det, for at score flere mål. Det er selvfølgelig ikke lige så fedt, ligesom hvis man vinder med masser af point foran, men det kan være, at det bliver det, der er nødt til at afgøre vores, om vi vinder eller ej, men det må vi se på til den side. Der er for lang tid senere. Se, rigtig godt forspiller af Nicolo der. Og det er Brøn der, jeg ved ikke hvad. Eller, det er Brøn? What? Bruma, undskyld. Jeg ser rigtig god bold herop. Nej, det får vi ikke taget over nede. Nej, det er altså ikke engang. Det må være Kyle Walker, det tror jeg. Så en bold igen til Keane der, og den sætter han holdt der fast. Harry Keane, mine damer og herrer. Nummer 37 fra Tottenham. Det er, det bliver simpelthen rettet af på en spiller. Det bliver simpelthen skudt ind i brystkassen på Kolo Touré. Så det burde sådan set blive klassificeret som et selvmål. Men det bliver det ikke. Men hold da fast, mine damer og herrer. Harry Keane fra Tottenham. 21 år gammel. Og fra England af. Det er Englands fremtid. Måske der er en på, man får til at spille så meget, som man gør. Og til skud mod Gündogan. Gündogan, nej, får vi ikke lov til. Suarez skulle prøve at gå ind i noget tackling der. Bruma kom ind i noget her, og det er rigtig godt forspil der, eller i hvert fald ikke forspil, men i hvert fald godt at Bruma, da han lige fik stoppet bolden der. Rigtig god bold, så det gerne vil til Philip Drik her. Den skal Philip Drik score på. Det får han simpelthen ikke lov til, nej. Igen Harry Keane der, han er en stor, fysisk stærk spiller med et fantastisk hovedstød. Lidt ligesom Andy Carroll faktisk, hvis man kan sammenligne ham med ham. Det tror jeg godt lidt, man kan. Til et punkt. Han er selvfølgelig ikke ligesom Andy Carroll, men han er deroppe af. Lad os se, Harry Keane lader sig gå ud, eller hvad? Det gør han, Harry Keane går ud, og ham der kender jeg slet ikke. Men det kan jeg ikke ud til, ligner. Jeg ser, okay, afdeling der bruger mig der ikke helt godt nok. Og der er Christian Eriksens nyt. Jeg ser rigtig godt spillet her fra Gündogan over til Bruma her. Bruma korter ind i banen her. Nej, det var ikke godt nok. Den holdt han, den fik ikke. Det var lidt for tryk perfekt på, sådan skulle siges. Tænker, har vi et rigtig godt forspil lige nu. Det er lavet til at være svært at komme igennem for andre hold. Rigtig godt spil her mellem Philip Drik og Christian Eriksen. Lille fikser der så op imod der, så vi får det gået ind på bolden her. Jeg har bolden til ret ned for Christian Eriksen. Christian Eriksen får ikke et ordentligt touch på. Lille hovedstød der, så igen Christian Eriksen. Videre til Gündogan her.
Rikke og bold der, op til Christian Eriksen, den får han ikke helt med. Vertonghen står virkelig godt nede i forsvaret, der er det endnu, må jeg sige. Til Rikke og bold op til Fildryk her. Fildryk prøver at køre ind der, får vi ikke ordentligt lov til det der. Det er vi er over alt endnu på John Hams forsvar alene. Louis Suarez prøver at skudde igen. Det er helt vildt, de chancer, vi har været i lige nu. Det er jo... Ja, den der, den burde Suarez sætte ind, vil jeg mene. Ligger han der også til hans skrueben, efter at de kunne se der, eller hvad? Jo, det er hans skrueben, det der. Så burde han også sagt, at han skulle sætte den ind, den sætte den over det sæt hjørne. Til ham selv i hvert fald, jo. Men masser af chancer nede ved John Hams forsvar lige nu. Vi spiller os nærmest igennem der. Igen måske chancer eller hvad, eller Christian Eriksen blev lidt træt i det, så er det set. Og der bliver kampen flået af 2-1. En fantastisk offensiv kamp spillet der også her. Dog Harry Keane med et forsygt mål, det skal han have. Det var verdensklasse, den, det tror jeg lige, vi skal have fat i her. Harry Keane der, det er et rigtig godt løb det der, og fattig dårligt forspil der, men rammer også Nokolo. Så det er selvfølgelig lidt ærgerligt der, og så selvfølgelig et overlæggerskud der fra Gündogan af. Og Gündogan bliver selvfølgelig også kampen spiller, hvilket er helt okay. Han lavede nogle virkelig gode afleveringer for os. Så lad os se. I har puttet Garen igen, hvilket er super godt. Og så tog jeg Kolo Touré ud. Sådan, selvom Kolo Touré gør det godt, når han spiller inden. Han er rigtig god at udskifte og spille, hvis det er det, man har brug for. Lad os se. Det var... Lad os se, vi har en vigtig kamp med Manchester United i næste episode, hvor transfervinduet også åbner. Men lad os simulere hen imod transfervinduet, og så husk på at skrive kommentarfeltet, hvilken spil vi skal kigge på, og så om ikke andet. Lad os se, at vi har her. Der er selvfølgelig noget her. Visdom. Isla, vi gerne væk. Og Kolo Touré forlader os vist. Ja, Kolo Touré, Jonah West Brom. Nu er hans kontrakt udløber her, og hos Arena tilbud her, lad os lige hurtigt, det får Tottenham Hotspur sikkert lov til at få fat på hos Arena, det kan vi ikke lade sig gøre. Ingen Premier League klub har lov til det, jeg ser Isla vil gerne væk, og det lader sig Isla gå i en deal så måske. Men i hvert fald, jeg håber, at I kunne lide den episode, hvis det er, så skriv selvfølgelig kommentar for, hvilken spil vi skal kigge på, om ikke andet, husk selvfølgelig også at like videoen. Så ja, om ikke andet, vi ses snart igen.